Hej, mit navn det er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen. Jeg laver nogle film her, angående de ting, som vil ske i nær fremtid. Hvis du går til Matthæus, det 24. kapitel, så kan du se om, at Jesus han forudsagde nogle af de ting, der vil ske i tiden fremover. Han forudsagde for eksempel, at der vil være mange lande, der kommer i krig med hinanden. Jesus han forudsagde også, at der vil komme mange flere jordskælv. Og det må vi jo så sige, at der allerede i år 2010 har været rigtig mange jordskælv. Han forudsagde også, at der vil blive hungersnød, og at der vil være ske nogle ting, nogle frygtelige ting med jordens klima. Nu når jeg nævner det der med jordens klima, så vil jeg sige til dig, at her er noget, du burde tænke alvorligt over. Det kan godt være, at mennesker kan gøre noget ved at krige og terrorister og sådan noget. Det kan også godt være, at vi kan gøre noget ved mange andre ting. Det tror jeg, vi kan. Men vi kan ikke gøre noget ved, at det sker jordskælv. Vi kan heller ikke gøre en hel masse ved, at det, der sker med klimaet. Bibelen fortæller os, hvad der sker med klimaet, og hvorfor det sker, og hvordan det vil gå. Vi vil gerne hjælpe dig til at få den rigtige forståelse af disse ting. Vi ønsker ikke, at du skal gå fra den menighed, du tilhører, over i en anden. Bestemt ikke. Vi har ikke nogen kirker. Vi har ikke nogen menighed. Så det er ikke det, vi er ude på. Nej, det vi er ude på, det er, at du bliver klar over, at de ting, der sker i dag med klimaet, det er nogle ting, der sker, fordi at Bibelen taler om det, og fordi at Herren han har forudsagt, at det vil ske. Og fordi at mennesker, de er, som de er. Det er, man kan godt sige, det er en straf på grund af, at menneskerne har gjort de ting, de har. Du kan læse om, hvordan du og din familie kan klare dig igen og kan komme positivt ud på den anden side. Jesus, han døde også for dig. Han døde også for din og din families skyld. Du kan gå ind på Bibelskolen, der kan du læse om nogle af de ting, vi har lavet, og der kan du se en hel del mere om det. Men du kan også gå ind på den adresse, jeg gav dig før, 3W-klimaet.com. Der kan du også se og læse om disse ting. Og så kan du få fat på den film, som vi har lavet om klimaet. Den spiller i 3,5 timer, så der er virkelig noget at se på og høre på. Og jeg tror, der er mange af de ting, til der vil komme som en meget stor overraskelse for dig. Den er opdelt i 5 afdelinger, så du behøver ikke at se alle 3,5 timer på én gang. Jeg synes, du skulle tage og gøre det allerede nu, i dag.